Madonna tilbagekalder Blu-ray DVD. Det er sådan, at Madonnas MDNA World Tour DVD, den er også udkommet på Blu-ray, og der er mega store problemer med lyden. Så store, at man nu i USA altså har valgt at tilbagekalde den. Vi andre, vi sidder til gengæld tilbage med håret i postkassen. Der er simpelthen ikke noget at gøre for os andet end, siger teknisk support på Madonnas hjemmeside. Man kan tage sin Blu-ray-afspiller, og så kan man sørge for at få producenten til at fortælle en, hvordan man får opdateret firmwaren. Jeg ved ingenting om den slags. Eller så kan man tage sig sammen og købe en helt ny afspiller, for det skulle altså efter sigende være den nyeste teknologi, der kan afspille Madonnas Blu-ray tur arrangement her. Madonna siger selv, at hun er frygtelig ked af det, for hun har faktisk brugt 6 måneder på at redigere netop lyden på denne her udgivelse. Og hun er ked af, at hendes fans ikke opnår det fulde udbytte af hendes hårde arbejde.